første spørgsmål. Jeg har aldrig krammet en pige for at mærke hendes bryster. 3, 2, 1, nu. Eller, okay, jeg har ikke sådan været... Eller, jo, så siger jeg bare, at jeg har aldrig. Fordi jeg har krammet hende, så kunne jeg mærke dem. Jeg kan ikke huske, hvem det var, for jeg kan bare huske, at jeg har gjort det. Ja, okay, fint nok. Må jeg sige, der krammer den? Jeg synes, der var sådan en lille... Jeg forstod jeg den. Jeg har aldrig været forelsket i en pige, som min bedste ven også er og var forelsket i. PS, elsker jeres video. Tak. Tak. Og jeg har det... 3, 2, 1. Ja, okay, Mads, du starter. Jeg har aldrig. Jeg har aldrig. Jeg vil også gerne fortælle, hvorfor jeg aldrig har, fordi Thor, han har aldrig været forelsket. Thor laver ingen damer. Thor har aldrig været forelsket. Thor, du skal ikke være ked af det. Det er bare... Det er bare et 3 spørgsmål. PS, du er en god skuespiller, Ariane. Tak. Jeg elsker dig. Tak. Jeg har aldrig kysset med en pige. 3, 2, 1. Nu skal du altså ikke tro, at det var nu. Det var faktisk i det første. Ja, Hashtag swag life. Ja, min var også i 0 eller sådan noget. Hvad var du? Det udtaler jeg sikkert. Det kan være, de ser med på videoen. Jeg har aldrig tabt en af min mors fars ting, som går i stykker. 3, 2, 1. Jeg ved, jeg har tabt noget. Men jeg ved sgu ikke hvad. Jeg har tabt sådan en lampe, som jeg ville gå over og tænde juletræet, fordi jeg var så hype på julehumør. Så rammer jeg så lampen med min skoletaske, og den var sådan, den kostede 5.000 eller sådan noget. Næsten please your mors number. Jeg tabte en vase, men den er revnet. Og jeg tabte tallerken. Jeg har aldrig tisset i min kammerat seng. 3, 2, 1. Nej, er jeg den eneste? Har du pisset i min seng? Tror jeg. Hvad fanden har man? Jeg har aldrig taget mine forældre og bedsteforældres penge uden for lov. 3, 2, 1. Taget nogle penge til kebab. Jeg har ikke. Jeg kan ikke gå det sted med det. Der var nogle 50'er i min fars jakke. Min mor sagde, bare fint nok, og så tog jeg dem. Så brugte jeg dem. Så sagde han, den kender du til mine 50'er i min jakke? Og så vidste jeg ikke, hvad jeg skulle sige. Så stod min mor og grinede, og så fik jeg skilt. Jeg har sikket sådan der, også penge til kebab og sådan noget. Jeg har aldrig kysset en dreng. 3, 2, 1. I sådan en bøsser. Ja, jeg har aldrig kysset med en vejer. Ja, Tror jeg, alle drenge har. Først, ikke? Da jeg gik i sådan 0 eller sådan noget, så var der sådan en sportsrum på Fritten. Så tungeslikkede jeg med en af mine bedste venner dengang. Det hedder planer om at være bøsse. Ja, og så har jeg kysset dig. Jeg har kysset Siler og Marie. Jeg har så kysset de to. Men det er bare sådan noget, hvor vi har gjort sådan noget der. Hvor vi har gjort sådan... Aldrig kastet op ud over andre. 3, 2, 1, nu. Jeg har kastet op ud over min far. Også mig. Okay. Jeg har aldrig stjålet noget. 3, 2, 1. Det var mig og min klasse, og vi var så dumme. Så gik vi ind i en slikbutik. Så den ene distraherede ham der manden, ikke? Den anden han gjorde sådan her. Så tog han noget slik, vi tog noget i bagler. Og ham der manden på et tidspunkt, kan jeg huske, han var ved at stoppe os. Jeg har aldrig været voldelig over for en lærer. Altså 3, 2, 1, nu. Siler, du har. Jeg har. Ja, jeg nævner ikke engang, men jeg har bare. Jeg skubbede hende. Jeg har også skubbet og sådan noget, ikke? Men Men jeg har også kastet en bog efter min lærer. Det var uretfærdigt. Og Ja! Jeg var sjældent, mand. Det er så med her, ikke også? Så var du færdig. Alle sammen lavede et hashtag. Hashtag fuck lærer. Og hashtag uretfærdigt. Fuck skole. Skarp af, drenge. Drenge, nu synes jeg lige... Han er ikke dansk andre. Mahmuber. Jeg har aldrig gået i skole og har glemt sin taske. 3, 2, 1. Ikke hvad jeg ved. Jeg har. Okay, hvordan kan man det? Det er ikke rigtig at glemme, vel, men jeg havde glemt den på klubben. Og så, klubben er jo lukket, når jeg skulle i skole. Og så har jeg bare ikke kunnet tage den der. Så jeg ved ikke rigtig, om det er glemt sin taske. Jeg har aldrig kigget på Sofie Majgren. 3, 2, 1, nu. Altså, jeg har bare, fordi når jeg går forbi hende, kan jeg jo bare se hende. Det er det samme, jeg har lagt med drengen, tror jeg. Ja, det er faktisk svært. Ja. Jeg har aldrig tænkt på Sofie Majgren. 3, 2, 1. Altså sådan, vi snakkede sammen. Ja, jeg har tænkt på, at det er så dejligt. Ja, og Ja, det er sjovt. og Sofia, shout-out til Sofia Majgren. Sofie. Jeg har aldrig spist noget ulækkert, som for eksempel jord, for penge for det. 3, 2, 1.
jeg har. Jo, nogle af mine klassekammerater drenge, så sagde de sådan der, spis nogle, sådan noget. Jeg ved ikke, hvad det var. Jeg tror, det var sand. Så spiste jeg det. Så fik jeg 1 krone, det synes vi var meget. Det er også, der er en samtale lige her. Ja, jeg har sådan noget slik på gaden. Så fik jeg penge, for jeg kan ikke huske, hvor meget det var. Så spiste jeg det. Jeg har aldrig været jaloux på en ven eller venner. 3, 2, 1. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg har været jaloux på, men jeg ved, at jeg har været jaloux på et eller andet på tidspunktet. Og så tænker man, fuck man, det er noget, at han har fået noget helt nyt. Og så jeg har bare ikke for eksempel en mobil. Ja, det er fordi, jeg siger det samme. Jeg har rent faktisk andet. Altså, hvor jeg ved det. Jeg har været jaloux på Marvel, fordi de laver så mange damer. Er det ikke rigtigt, Arne? Ja! Ja. Ja! Ja. Ja. Altså, ja! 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 They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they... Så det her spørgsmål, og tak for dem, der har spurgt. Ja, så vi ses bare i næste video. Smid et like, kommenter, og så subscribe. Hej. Hvordan slukker man det, Mads? Heroppe.